startede jo egentlig med howdy partner, og så løb de bare fuldstændig af sporet. Jeg havde ikke forestillet mig, at hans midtvejskrise skulle inkludere små ponyer. Så det er i aften, gutter. Ja! Alt er gået efter bogen. Ja, bliv bare siddende. Tak fordi I havde tid med så kort varsel. Hej, far. Du har 13 nye beskeder fra Arbejde. Flere og flere danskere må sygemelde sig med stress. Ofte i længere perioder. Her i butikken der er vi utrolig stolte af at præsentere den nye e-Vitara. Altså, folk de er i stødet. Psst, au. Både kunder og medarbejdere. Verdens første libido-fremkaldende burger med afrodisiske ingredienser som honning og sriracha, der stimulerer nerverne og frigiver endorfiner, gedeost og 100% flammegrillet oksekød. Med zink, der booster testosteronen. En burger, der får dig til at glemme alt om tid. Og sted. Indledningsvis skal jeg lige informere dem om, at dette møde foregår for lukkede døre. Er de indforstået med det faktum, hr. Møller? Nej. Det synes jeg ikke, jeg på forhånd kan være. Men jeg spørger dem om det. Og jeg svarer jo også. Nej, det synes jeg ikke, jeg på forhånd kan være. Jeg ved ikke, hvad der vil foregå, så jeg kan ikke bedømme, om jeg vil finde det rigtigt og behandle det fortroligt. På hvilken måde kom de med i Højgaard-kredsens arbejde for dannelsen af en ny dansk regering? Du skal huske, du lige skal lægge dig ind, ikke? Det er super duper vigtigt. Men altså, nu overhælder jeg ret meget, og så skal jeg jo ind og ud hele tiden. Ja, det er lige præcis. Bare hold til højre. Det giver bedre flow og færre ulykker, ikke? Okay. Okay, du kan godt. Ja. Ja, det er godt. Hej. Hold til højre. Kan du, så skal du.